Godt. Yes, lad os komme i gang. Webinar dit website, er det, vi skal tale om i dag. Og mit mål, det er helt klart, at når vi er færdige med det her webinar, jamen så, så skal du kunne gå tilbage til din computer eller dit CMS-system, eller øh, din indholdsstrategi, og så lave nogle ændringer, og så kunne se nogle resultater på den korte og på den lange bane, som skal være med til at øge din bundlinje, din digitale bundlinje. Det er det som der er helt afgørende i, i alt det arbejde som jeg laver og også det som der, er, der skal være målet i den her præsentation. Og derfor så skal du også holde godt fast, fordi at jeg har mange slides, ikke så meget tekst, men rigtig mange cases. Øhm, men i for alle slides som jeg har, som jeg viser her, i får selvfølgelig også et replay, så i på den måde bagefter kan spole lidt frem og tilbage i forhold til det som der giver mening for jer. Og i forhold til spørgsmål, så vil jeg godt tage det til sidst, fordi så samler vi ligesom det hele op der. Så det håber jeg er okay med jer. Bare lige kort omkring mig, det skal vi ikke bruge meget tid på. Jeg har været selvstændig i 13 år og øh, arbejder egentlig for, altså min passion det er at hjælpe virksomheder med at styrke deres digitale bundlinje. Så ikke så meget øh, kæmpe reklamehejs med 14 pelikaner ned igennem gågaden. Det er meget fokus på optimering af alle digitale aktiviteter, men hvis I vil vide mere om mig, så kan I bare gå på mit website. Noget af det, som jeg ofte hører, når jeg sådan taler med virksomheder, eller hvis jeg er ude holde foredrag, det er mange, der spørger mig, jamen Peter, er vores website egentlig så vigtigt i dag? Og der er mit svar bare et klart rungende ja. Det er, altså i min verden, så er det det absolut vigtigste i jeres digitale strategi, eller i jeres strategi generelt. Og det er der af flere årsager, men primært fordi jeg op mod 95% af jeres potentielle kunder, de starter på digitale medier, når de på en eller anden måde er blevet stimuleret til at købe jeres produkt eller jeres ydelse. Og det er lige meget, om de ender med at købe det online, om de køber det i en butik, eller de ringer efter en sælger, så starter vi på digitale medier. Så på den måde, der er jeres potentielle kunder præcis ligesom jer. Og det det er fint nok, at man er på Facebook, og man er på Instagram, og man laver nyhedsbrev og alle de her ting. Men lige meget hvad, så vil jeres website være sidste station, inden man vælger at købe, eller gå ned i jeres, eller købe online, eller gå ned i jeres butik, eller man vil kontakte jer for et møde. Og derfor er jeres website bare sindssygt vigtigt. Det er ikke bare et website at sige, at så står vi egentlig fint der. Det er jeres butik, og det er her, de beslutter sig for, om de skal tage fat i jer. Når vi taler omkring website, så arbejder jeg overordnet med tre ting. Der du skal have styr på din struktur, du skal have styr på dit indhold, og så skal du have styr på de her små detaljer, som kan gøre en kæmpe forskel i forhold til dine konverteringer. Og det er noget af det, som I vil se en del af i den her præsentation. Og så handler det om at minimere friktioner, fordi at vi er bare mega utålmodige, så møder vi bare den mindste friktion, jamen så er vi væk igen. Og her der er jeres kunder på samme måde, som I også selv er. Et godt eksempel, som faktisk stadig er sådan her, det har været det et par år. Sygesikring Danmark, de bruger jo millioner af kroner i det, i det, man kalder førkøb, altså for at få kunder i butikken. De laver reklamefilm og indrykker dem på tv og bruger en masse penge på det. Og den del er jo super fint. Men hvis jeg nu sidder og siger, okay, men jeg har godt tænkt mig at blive medlem, så er der stor sandsynlighed for, at de fleste kommer ind via mobilen. Så der kommer en her, og det ser egentlig fint nok ud, og så kan jeg trykke blive medlem, så kommer man op og siger, indmeldelsen er endnu ikke mobilvenlig, vil du fortsætte? Altså allerede her, så er der rigtig mange, der er smutte. Og hvis man siger, jeg vil godt prøve at gå videre, jamen, så skal du igennem et forløb, hvor du skal sidde og klikke og zoome der frem og tilbage. Det tilbage. Så det er, jo, det er jo nu det her en stor friktion, men det er bare... Det er bare for at vise det her med, at man kan bruge nok så mange penge på for få kunder i butikken, eller på Facebook og på LinkedIn, men har man ikke styr på de her ting, jamen så smutter kunderne igen. Noget af det, jeg også ser helt vildt meget lige nu, det er rigtig mange, de laver white papers og e-bøger, og generelt så er jeg ikke stor fan af det, det er en, det er en længere snak, men alle sammen, man annoncerer de jo på sociale medier, og her der er vi jo primært på vores mobil, så hvis jeg ser noget, der godt vil have det, jamen så får jeg en pdf, som jeg ikke kan læse. Så igen, det er bare en lille friktion, eller ikke det her, det er en stor friktion, men alle friktioner, det er, det er noget, som vi, vi står af på. Og typiske friktioner, det kan være, at jeg forstår ikke, hvad det er, du laver, du hjælper mig ikke på dit site, der er ting, der popper op, der er alt for meget tvivl på dit site, altså ting, der bevæger sig, der er knapper, man ikke kan trykke på, det er ulæseligt på mobilen, så alle de her friktioner, det gør bare, at møder vi en, så går vi tilbage i Google eller Facebook, eller hvor vi nu kom fra. Så derfor arbejder jeg, altså når jeg hjælper virksomheder, så er jeg fokus på den her digitale købsrejse. Før, under og efter køb, som jo handler om, jamen hvordan dukker vi op der, hvor brugerne starter, og herefter, når de så lander over på vores website, har vi styr på vores struktur, har vi styr på vores indhold, har vi styr på de her taktiske elementer, er vi gode nok til at konvertere på dem, har vi styr på den digitale krog, det kommer jeg tilbage til, og hvor god er vi så til at arbejde med kunder, vi får ned i vores databaser, så vi selv kan skubbe dem hen på den her rejse. Og det er her, min point er. Sygesikring Danmark, de har brugt millioner af kroner her, men når man så kommer over og rent faktisk godt vil købe, jamen så er de ikke styr på deres øh, website, det som der er fundamentet. Så derfor så, øh, så er det her, det sker, og det er det her, vi skal se på i dag. Jeg vil starte med at, at se lidt på jeres potentielle kunders adfærd og det, som der formentlig også er din adfærd i mange situationer. Når vi taler omkring det her med, at, at teknologien går så hurtigt, og det er svært at følge med, så skal I bare tænke på, at jeres potentielle kunder, når de står og skal købe jeres produkt eller jeres ydelse, så er der ikke nogen ting, der har ændret sig de sidste 100 år. Vi har stadigvæk behov for at få noget hjælp til at finde de rigtige produkter. Vi har behov for, at I viser faglighed, så vi køber ind på tillid, alle de her ting øh, har altid været fundamentet for at drive en virksomhed, og det er det også i dag. Øh, så hvis jeg skal prøve at komme med et eksempel på den del. I har måske set Løvens Hule, og så så I, øh, har I familie også set Dekofarver. Så hvordan kan sådan nogle som Dekofarver, de her to gutter, hvordan kan de udfordre en hel branche? Det øh, skal jeg prøve at give et eksempel på. Nu lad os sige, det her det er mit træloft, og jeg tænker, at det skal jeg egentlig i gang med at male. Hvis det havde været før nette, så ville jeg kørt ud til dem, der hedder de friske malere, som ligger her i Køge, hvor jeg bor. Og så var jeg kommet ind i butikken, og så har sagt, at jeg skal male mit træloft. Og så havde de sagt, at nu skal du her, det der er vigtigt, det er sådan og sådan, og du skal bruge den her maling. Så havde jeg fået den maling, så de har hjulpet mig, de har udvist, udvist faglighed, og dermed så har, har de skabt tillid, så jeg har købt de her ting hos dem. Så tjek ved det. I dag der er det bare sådan, at langt, langt de fleste, altså op mod 95 procent, de starter digitalt, når vi, når vi på en eller anden måde bliver stimuleret til at skal købe noget eller søge noget information, og langt de fleste starter i det at definere som det digitale callcenter, som primært er Google, YouTube eller LinkedIn. Og det er klart, hvis man ikke dukker op nogle af de her steder, når der sidder en potentiel kunde, som er blevet stimuleret til at købe jeres produkt eller jeres ydelse. Jamen, så bliver I bare ikke en del af den her rejse. Så den del er super vigtig. Og selvom jeg starter digitalt, så er det jo ikke ændret. Jeg har jo stadig det samme behov, som før, da jeg kørte ud til de friske malere. Nu går jeg bare ind og skriver, hvordan maler man træloft. Her der kan I se, der dukker dekofarve op. Og det gør de, fordi at de har en artikel, hvor de svarer på mit spørgsmål. Så kan jeg læse den artikel, få noget hjælp, og så siger de, at det er den her maling, du skal købe. Så de gør jo alt det samme, som de friske malere altid har gjort i butikken. Der er ikke nogen forskel. De har bare digitaliseret det, så de, kan man sige, hjælper mig online og dukker op der, hvor jeg starter. Og nu kan det her måske være lidt svært at se, men øh, næsten lige meget hvad jeg googler omkring det at male, så dukker farve op, fordi at de svarer på de spørgsmål, som, øh, som, som jeg stiller i forhold til det. Her der kan I se, sådan maler du trælofter. Jamen de får ca. 2500 kliks til deres website hver måned i forhold til folk, som der, der, googler det. Og går vi tilbage til de friske malere og deres website. Her der viser de bare produkter, og det er alt. Så jeg skal klare mig selv. Der er ikke noget hjælp til, hvis jeg godt vil sige, hvilken noget maling skal jeg bruge til tralofter eller til, til udenfor, eller hvad det nu kan være. Det er bare produkter og klar dig selv. Og det vil jo svare lidt til, at jeg kommer ned hos de friske malere, og i døren, der står der et skilt. Vi har desværre ikke nogen sælgere, men du er velkommen til at komme ind, og så kan du bare klare dig selv. Og det vil man jo aldrig gøre i en fysisk butik, men det er det, som rigtig mange gør på digitale medier. Der hvor 95% starter, de viser bare produkter, priser, og så kan du klare dig selv. Og det er klart, jamen, hvis når jeg googler, hvordan maler man trælofter, så dukker de friske malere ikke op, fordi de ikke svarer på spørgsmålet. Et andet eksempel, hvis min cykel den er flad, så vil jeg måske gå i Google, hvordan lapper man en cykel. Prøv at se, hvor meget plads øh, cykel de får her med video. Og det er jo fordi, at Google, de ved jo godt, at til det her spørgsmål, der vil jeg hellere se en video, og de er så vurderet, at cykelgiver svarer godt på det, så de får altså så meget plads, og dem, der får så meget plads i toppen af Google, de får rigtig meget trafik. Går jeg bare et scroll ned, jamen så dukker giver også op her. Hvis jeg går på YouTube, som er verdens anden største søgemaskine, hvordan lapper man cykel, så dukker giver også op her i toppen. Og det gør de helt simpelt, fordi de har en artikel, hvor de svarer på mit spørgsmål med tekst og med video. Og så kan jeg gå ind og købe de ting, som jeg skal bruge til at lappe min cykel og så har de noget godt indhold til sociale medier, og de har altså en guide, hvor de svarer på rigtig mange af de her spørgsmål på samme måde, som vi så med Dekofarver. Og her der kan I se, at man estimerer, at cykelgear de får 134.140 kliks for Google hver eneste måned gratis. Altså det er organisk trafik. Og det er jo fordi, at de jo svarer på de spørgsmål, som brugerne har, og generelt bare har styr på deres SEO, med alle de andre ting, som det også involverer. Hvorimod, hvis vi går tilbage til, til løvensugen, så var de her ren cykel også inde, og det er jo sådan nogle der tager ud og øh, lapper øh, cykler, på, mens du er på arbejde eller derhjemme eller et eller andet. Så et godt koncept. Problemet er bare, de fortæller kun om deres produkter, og det betyder, at de får 24 kliks for Google organisk hver eneste måned, fordi de adresserer ikke nogen af de spørgsmål. Og så kan man sige, jamen skal de svare på, hvordan man lapper en cykel, når det er deres produkt? Ja, jamen så laver de en artikel, sådan her äh, lapper du din cykel, og så i stedet for, at der kommer produkter, altså med et lappe og sådan nogle ting, så står der ned under, hvis du synes, det er for besværligt, så kan vi komme hjem til dig og gøre det. Men i og med, at de ikke adresserer det, så får de ikke den her trafik fra Google. Og trafikken for Google er bare sindssygt vigtig. Her der kan I se for en af mine kunder, det her det er, hvad der kommer fra Google. De ser 4 til seks sider i snit, er der 2 til tre minutter, konverterer 4 til seks procent. Hvorimod dem, der kommer fra Facebook, som jo er en passiv stimulering, det er jo ikke nogen, der selv er aktivt søgende. Jamen, der er de et minut på siden og konverterer 1,2 procent. Så dem, der kommer fra Google, de er aktivt søgende. De har penge op i lommen. Det er dem, vi vil have fat i, som de allerførste. Og så kan vi begynde at se på de passive. Og det gælder også BTB-indkøbere. Her er der en analyse om Dansk Erhverv, de har lavet, som viser, at, at 82 procent af de foretager deres, køb online. Og når, når de svarer på det, så er det også noget med at gøre, at de ikke nødvendigvis altså køber det online, men de starter deres research på digitale medier. Og her der kan man også se, jamen hvor starter de henne? Jamen 37 procent, de starter på søgemaskiner. Så hvis I ikke dukker op, når der sidder nogen derude og har brug for jeres produkt, og starter i Google, jamen så kan I godt se, så misser I jeres altså ud på mange kunder. Så den del er vigtig. I BTB, bare for at tage et eksempel, hvordan laver man moms? Her der kan I se, der dukker de næve op, og det gør de, fordi de svarer på spørgsmålet, og de næver faktisk, de har lavet, kan man sige, en, en regnskabsordbog, tror jeg, den er her, hvor at se, men der de, altså de svarer på stort set alt, hvad der er i forhold til, hvad hedder det, øh, øh, til det at arbejde med regnskab. Og det gør selvfølgelig, at et, det er fedt indhold, der hjælper deres kunder, men det er også det, der gør, at de kan dukke op i Google. Og her der kan I se, at de får 169.000 kliks fra Google, organisk, gratis, hver måned. Kommer øh, går man ind og googler bogholder, så kan I se her, jamen der er nogen, der har købt, altså en bog, eller der har købt en Google Ads for at få kunder ind i butikken, og herinde, de viser kun produkter og priser, de svarer ikke på nogen spørgsmål, og dermed så får de fire kliks for Google organisk hver måned. Så dit indhold, det er på alle mulige måder rigtig afgørende. Og det som der lad os nu sige, at du laver øh, 15-20 artikler, som svarer på de her spørgsmål, så får du fire fordele. Et, du hjælper brugerne på dit website, dermed jamen, så er der jo langt større mulighed for, at du konverterer langt bedre. Det udviser faglighed. Du ved, hvad du taler om. Altså i stedet for, hvis man bare viser produkter, så er du ikke lige med, at man også er god til det, man laver. Men hvis du har en blog, hvor du svarer på de her spørgsmål, så viser det faglighed. Det skaber tillid. Derudover så har du også de bedste forudsætninger for at rangere på Google og YouTube, som vi lige har set. Og så er det også bare noget fedt indhold, du kan bruge på sociale medier. Så for mig, der er fundamentet, og det har altid været det, altså også før digitale medier, altså indhold, det at hjælpe brugerne at vise faglighed, det er fundamentet for at drive en forretning. Og det her, det er altså alt det, du får ud af, bare ved at lave 10, 15, 20 artikler. Og hvordan kommer man så i gang med at lave de her artikler? Jamen som udgangspunkt, når jeg hjælper virksomheder, så er det en, sådan en, en forholdsvis simpel proces. Jeg starter med, hvis det nu er de friske malere, som der godt vil i gang, så vil jeg samle alle dem, som der er med salg at gøre, både telefoner i butikker eller køre ud til kunderne, og så sige, jamen, hvad er det for nogle spørgsmål, som jeres potentielle kunder de stiller, når de kommer ind i butikken eller ringer til jer. Så skriver vi dem ned, og så siger jeg, godt, jamen, hvad er det så, I svarer på dem. Allerede her, så har man jo et rigtig godt udgangspunkt. Herefter så vil jeg lave det, man kalder en søgeresanalyse. Og der kan man bruge nogle forskellige platforme. Jeg bruger også noget, der hedder Storybase. Så der kan jeg gå ind. Det er et dansk værktøj. Hvis jeg går ind og siger moms, så kan jeg se, jamen, hvem er det, der søger på det, altså aldersmæssigt, og i forhold til, om det er mænd eller kvinder. Og hvis man scroller ned, så kan jeg se, hvad er det for nogle ord, de bruger. Indberet moms. Det er der 2400, der søger på hver måned. Moms indberetning, licens moms. Hvad er det for nogle spørgsmål, de stiller? Hvad er moms? Hvor meget er moms? Hvornår skal man betale moms? Og hvor, meget, øh, hvor mange søger på det hver måned? Jamen, så har man jo øh, et rimelig godt udgangspunkt. Øh, eller så kan man sige, så hvis du har det, som, som jeg har fået ud af de friske malere, altså der for dem, og så den her søgeårsanalyse, så har vi jo et perfekt udgangspunkt i forhold til at gå i gang med at lave de her 10, 15, 20 artikler. Sværre behøver det ikke at være. Derudover så er, der en, så er der også nogle ting omkring det tekniske, når vi taler SEO, fordi det er andre ting end bare at øh, lave tekster. Det, det øh, vil jeg ikke komme ind på her. Men grundfundamentet for en SEO-strategi, og en strategi, kan man sige, i jeres virksomhed, jeg vil ikke kalde det en SEO-strategi, fordi det er et grundfundament i jeres strategi, jamen det er, at I hjælper brugerne på de spørgsmål, som de har, på nøjagtig samme måde, som I førhen har gjort i butikken, på et møde, eller i telefonen, eller hvor I nu har gjort det henne. Hvis I vil læse mere omkring DELCO-farver og den case, så er I velkommen til at gå over på min blog. Der hvad hedder det, um, der har jeg skrevet en masse omkring den. Uh, har en lang video, og I kan også læse omkring den digitale købsrejse. Der taler jeg meget omkring det her uh, indhold. Men en øvelse, som I kan gøre bagefter, det er, når vi er færdige her, det er at prøve at sætte det ned, og så bare top of mind skriv 10 spørgsmål ned, som I ved eller I tror, jeres potentielle kunder, uh, kunder vil stille uh, til jer, hvis de bliver stimuleret til at købe jeres produkt. Så gå ind, skriv det i Google, og så se, hvad der sker. Hvem dukker op? Er det jeres konkurrenter? Dukker I op? Hvad er det for nogle artikler, de laver? Allerede her, så begynder man at få en god fornemmelse. Men I kan også bare google, altså, hvordan maler man trælofte, bare for at få en, en fornemmelse af, hvordan det, det, fungerer. Jeg laver også tit til kunder, altså, så de har et fundament, så laver vi en helt søgeårsanalyse for dem. Her der kan I se, at jeg har lavet til dyreværende, og det er så omkring hund. Hvilken hund skal jeg vælge? Det er der 720, der søger på hver måned. Hvad kan hun ikke tåle? Øh, må, må hunde få ost? <laughs> Mærkeligt spørgsmål, men det er der så 140, der søger på hver måned. Men igen her, så har dyreværende jo et set godt værktøj i forhold til at prioritere, hvilket indhold, de skal lave. Og det er ikke fordi, at man altid skal lave det, som der er flest, der søger på hver måned, men det, som der er mest relevant i forhold til jeres forretning. Og det her, det er jo også, når man skal lave opslag på LinkedIn eller Facebook eller Instagram, for at få noget inspiration, jamen, så har man jo et perfekt værktøj, fordi at hvis der er mange, der søger på det, jamen, så er det nok også relevant for de fleste. Så et super fedt værktøj. Godt, nu skal vi tale lidt omkring selve website og struktur og detaljer på jeres website. Processen, når jeg øh, udvikler et website, jamen, det er, at øh, jeg sidder og håndtegner selv. det øh, Udover strategi, så er det eneste, jeg sådan set, selv eksekverer på, det er at jeg tegner jeg håndtegner hele strukturen på det her website ligesom hvis man skal lave et hus så har man også en arkitekt til at gøre det man sætter ikke bare 20 håndværkere i gang så den her struktur det er alfa omega for et website i dag så laver vi noget design og så koder vi det her og mange altså noget af det jeg ser rigtig mange når jeg skal ind og hjælpe virksomheder når de har fået lavet et website inden så er de gået ind og brugt en skabelon for wordpress eller noget andet eller så har de fået en til at lave det, som er rigtig god til at og, og måske at lave design eller kode et website. Men det du ikke får i de her, øh, øh, hvis man gør det på den måde, det er, du får ikke arkitekten med. Så det her med at få bygget den rigtige struktur i forhold til den adfærd, de krav, brugerne har i dag, det får man ofte ikke med et WordPress-site øh, eller en skabelon. Det gør, der er selvfølgelig nogen, som, som, der formentlig gør det, men i langt de fleste tilfælde, så får man det ikke med. Og det er det, som der koster på bundlinjen. Så det er en dyr omkostning at spare væk, og det behøves ikke at koste særlig meget. Så det er det, jeg vil prøve at vise nu, hvor vigtigt det er med den her struktur, og man, man, har en arkitekt, som der kan, der kan sikre, jeres website det står skarpt. Så når jeg arbejder med mine kunder, så har jeg jo sådan to overordnede mål, bare for at gøre det groft et og det vigtigste, vi skal konvertere så mange, øh, så mange som muligt, der kommer ind på website til at, altså vi kan lave et salg, en kontakt, eller de skal komme ned og besøge vores butik. Det er det vigtigste. Derudover, så er vores mål også at få sat en digital krog i de 98%, der kommer ind på vores website, men som der ikke ender med at købe eller kontakt. Det er meget få, der har sådan en strategi, og langt de fleste vil jo ikke købe eller kontakt, men de har udvist en interesse for jer, så på den måde kan vi få sat en krog i dem i forhold til nyhedsbrev, Facebook, LinkedIn eller hvad det nu kan være, så får vi dem ned i en database. Det kommer jeg tilbage til, men det er de to overordnede fokuspunkter. En helt stor game changer, jamen det er mobilen. Og det er noget, som, som rigtig mange virksomheder, de misser ud på lige nu, fordi at mobilen har bare ændret alt i forhold til vores adfærd og den måde, I skal arbejde med jeres website. Fordi vi er mere på mobilen. Når vi er på mobilen, så er vi ofte på farten. Og når vi er på farten og på mobilen, jamen, så, er vi, så, er vi, så er vi utålmodige. Så hvis man ikke hurtigt kan finde frem til det, som jeg kommer efter, så er vi væk igen. I kender det familie for jer selv. Så lad os prøve at kigge på en anden af mine kunder, som jeg holdt en workshop for, og som også fik sig lidt af et chok, fordi det er en B2B-virksomhed der kan I se på desktop, der får de næsten 30% af trafikken. De ser 2,5 sider og er der i 2 minutter og 25 sekunder. På mobil der kommer 65% ind, ser 1,6 sider og er der kun i 40 sekunder. Det er det lidt et grådigt eksempel, men det jeg oplever som en, hvis jeg skal tage et gennemsnit, så er det at, Halvdelen kommer ind via mobilen, dem, der kommer ind via mobilen, de ser halvdelen af siderne, og de er der i halvdelen af tiden, og de kommer til at have så godt minimum i forhold til desktop. Og det er klart, det giver jo nogle udfordringer. Så derfor er det bare vigtigt at have fokus på mobilen. Og hvis jeg skal prøve at tage bare en årsag, som er den oplagte, jamen det er selvfølgelig, at vi på mobilen har en mindre skærm. Og der kan du se, at hvis jeg kommer ind her på Kræftens Bekæmpelse, så har jeg jo mange valgmuligheder. Så lad, lad mig prøve at tage et andet eksempel. Nu er jeg på Facebook, jeg er på desktop, jeg ser et opslag for Kræftens Bekæmpelse. Jeg er jo passiv, så jeg har ikke selv opsøgt det. Men jeg klikker om over, så læser jeg omkring det. Når jeg er færdig med at læse det, så kan jeg se, at okay, der er også noget herover, og der er også noget heroppe. Så der er nogle andre ting, som der kan tige mig videre på det her site. Hvorimod når vi er på sociale medier, så er vi jo langt mere, at vi er det for det meste på mobilen. Så nu ser jeg det samme opslag. Jeg klikker mig over, jeg læser artiklen, og så har jeg set det. Der er ingen andre ting, som der kan tease mig videre, fordi det er jo den lille skærm. Og det er jo en af årsagerne til, at vi er der i kortere tid, og vi ser flere, færre sider. Så derfor så måler vi jo, hvordan kan vi, hvordan kan vi arbejde med at trække brugerne videre på vores site på mobilen det bliver noget af det vigtigste, man skal arbejde på fremadrettet. Bare lige en detalje. Nu går vi tilbage til dyrværende igen. Hvis jeg går ind og googler, hun hoster og spiser græs, så dukker dyrværende op, så læser jeg den artikel. Heroppe, der har vi lavet sådan en lille menubjælke, så hvis man, når man har læst den artikel, så kan man sige, åh, kan man også adoptere dyr, eller hvad er potehjælp? Men så er vi, den her, den er fast på alle undersider. I stedet for, at det kun er i menuen, så har vi trukket de fire ting ud, som er de vigtigste, for ligesom at prøve at notche dem videre ind på site. Og derfor så skal du også være god til din link building, sådan at de er på dit site og siger, jamen hey, du kan også læse den her, så du prøver at trække dem videre rundt på, på dit website. Der kommer mere af de her ting. Men det er klart, når vi er der i kortere tid, jamen, så har det også en konsekvens for jeres konverteringer. Her er en anden kunde, som jeg havde møde med øh, for øh, i sidste uge. Der kan man se, at 52% kommer ind via mobilen, og 40% kommer ind via desktop. Desktop kommer til de at 6,5%, mobilen 2,5%. Det er altså en kæmpe, kæmpe forskel, og det har en kæmpe betydning for bundlinjen. Altså kan vi bare løfte den her med 1%, så betyder det jo rigtig mange penge. Så der er, altså, der er virkelig noget, som man skal arbejde med her. Og vi kan også bare se her, der bor jeg noget, der hedder Hodja. Altså hvor man kan track hvor meget folk scroller på, der, på dit site, blandt andet. Og her, hvor der er rødt, der er 100% hvad? Hvis jeg laver et scroll, så kan I se, der kommer kun 50% herned og kun 25% herned. Så øh, der er nogle ting, og man skal arbejde med her. Så når vi taler omkring det at lave et website i dag, langt de fleste har et responsive website, som er et klassisk altså et responsive website, som det jo typisk er, når man bruger en, en, en skabelon. Og det betyder, at man har et website, og så laver man det til desktop, og så propper man elementerne under hinanden, og så får man det her lange scroll, og så er det jo passet til mobilen. Hvis man gør det sådan, så laver man et website, der tilpasser sig alle devices, men man skal lave et website, der tilpasser sig adfærd på alle devices, og der er altså en stor forskel. Et eksempel, så jeg kommer ind på kino.dk, via desktop, så er det ikke nødvendigvis, fordi jeg skal i biografen. Det kan bare være, at jeg skal ind og se, hvad går der i en ny film. Hvorimod, hvis jeg tager min mobiltelefon op og åbner deres app, så ved Kino.dk godt, jamen så er der langt større sandsynlighed for, at jeg rent faktisk skal i biografen. Så de har designet deres app ud for det. Så når jeg kommer ind, så møder jeg det her på forsiden. Vælg, biograf, vælg film, vælg biograf, vælg dato, køb billet videre de er skrædes ud til min adfærd. De har stadig ikke alle de andre ting hernede, men de ved, hvad jeg kommer for. Og så er der også mange, jeg stadig kan ah, men gider vi egentlig at købe på mobilen? Yes, det gør vi. Der er lige kommet den her analyse fra, fra Nets, som viser, at 54 procent er købt for mobilen, her fordelt på aldersgrupper, og her der er altså de 65-79-årige. Så ja, vi køber fra mobilen, og vi kommer til at gøre det meget mere. Jeg skal lige sige, at i den her analyse, der er også tablet med, men i alle Google Analytics, jeg ser, så får virksomheder 4, 5, 6 af deres trafik fra tablet, så det her, det er primært mobil. Men det gør vi, men vi gør det kun, hvis du forstår vores adfærd og krav på de her forskellige devices, fordi ja, hvis du ikke gør det, så smutter vi bare over til nogen, som der, der ligesom forstår det. Og noget af det første, det er ligesom at arbejde med den tid, som du har, når brugerne de lander på dit website, der er rigtig mange tekst på, hvor lang tid har du? Er det 7 sekunder, 3 sekunder, 5 sekunder eller 15 sekunder? Jeg arbejder med en model, som der hedder 3 10 60 så du har 3 sekunder til at fange brugernes opmærksomhed, og du har 10 sekunder til at vække deres interesse. Og herefter, hvis du er god til 3 af 10, så har du 60 sekunder til at overbevise dem om, at de skal købe dit produkt, eller de skal klikke videre eller scrolle videre på dit site. Hvis du misser ud på 3 af 10, så i mange tilfælde, så er vi bare videre. Her er et eksempel på mit website. Så her, 3 sekunder i min overskrift. Cykelgear får 134.940 kliks for Google hver måned. Ren cykel får 24. Det skal være nok til, nah, okay, hvad går det ud på? 10 sekunder, så går jeg lidt mere i dybden. Og 3 sekunder, hvor jeg siger, okay, så hvis du synes, det er interessant, så prøv lige at se den her video, hvor jeg står med mit coronagarn, og så går jeg så lidt mere af i dybden. Og det her, det skulle være nok til, at de siger, okay, fedt, det køber jeg, eller jeg vil godt læse mere. Hvis vi går tilbage til de her ren cykel, da de var inde i løvens suge, så var de jo sindssygt gode til at lave det her pitch og sige, jamen kender I det med, at din cykel er flad, så går du ned til cykelhandleren, det er besværligt, derfor kommer vi ud til dig eller ud til virksomheden. Så er der nogle rigtig gode selling points. Hvis jeg kommer ind på deres website, så står der bare på forsiden, dit foretrukne cykelværksted, på mobilen dit foretrukne cykelværksted. Og nu har vi ligesom set, at vi ikke scroller, hvis, vi ikke, hvis de ikke motiverer mig. Nu var jeg bare lige inde og arbejde altså med øh, at sige, hvis nu jeg skulle lave deres forside, jamen, så kunne det være, at vi fik din cykel, mens du arbejder, træner eller ser din yndlingsserie på Netflix. For kun 149 kroner per måned sørger vi for, at din cykel står skarp med alle reservedele. Du får gratis oprettelse, bla bla bla. Og så kommer der en video, hvor de siger mange af de samme ting, som de sagde i løvens hule. Så helt fuldstændig simpelt, Øh, vil det her klart kunne gøre en, en forskel. Og så videoen der. Så igen her hvor jeg kommer ind, hvorfor kan du med fordel overlade din IT sikkerhed til os? Øh, ja, tak. Fortæl mig hvorfor. Og så kommer der en kontaktboks, så de kan ringe mig op. Det er jo ikke nok. Altså det er jo ikke nok til at jeg allerede der vil kontaktes. Go Learn, som jeg synes gør det rigtig godt i deres kommunikation. Tre sekunder Netflix for danske online kurser. 10 sekunder og 60 sekunder, så kan man se en virksomhed, som ret godt forklarer, hvad det går ud på. Og her også på mobilen, for det er selvfølgelig vigtigt, nu bruger jeg bare mest af den store skærm, for det er nemmere at se. Men stream din studiebøger, du får det her, det her, det her. Eller tre byggetilbud, få tre tilbud på din byggeopgave, nemt hurtigt, over 400.000 håndværkere. Klik, se film, godt, det er videre, jeg vil godt have et tilbud. Også hvis jeg kommer ind her på Saxo, gratis lydbøger, og så er der en masse tekst, jeg skal læse. Det er bare sådan, bare mine øjne, når jeg ser det, der bliver jeg allerede sådan lidt træt. Hvorimod, hvis jeg kommer ind på BookBeat, det har aldrig været så nemt og billigt at lytte til lydbøger. For glæde af en god lydbog, mere end 200.000, kun 79 kroner. Tilføj familiemedlemmer opsig, når du vil. Som adresserer pain. Så hvad får jeg ud af at være på det her site? Hvorfor skal jeg scrolle videre? Så du skal ligesom sige, kender du det med? Ja, det kender jeg godt. Jamen, det er det, vi løser. Fedt, jeg vil godt læse mere. Adressere pains. Og så også her, sådan fungerer BookBeat. 1, 2, 3, 4, klik, prøv øh, gratis to uger. Ikke så meget øh, fis på den del. Og det gælder, altså den model gælder for alle sider og alle typer af kommunikation. Så her der er gået løn, hvis jeg kommer ind på en af deres undersider omkring online markedsføring, jamen, så er det igen 3, 10, 60 med en video, det er nok til at sige, ah, fedt, scroller ned, jamen, så vil jeg godt i gang. Jeg bruger det også selv på min blog. Jamen, hvorfor skal du blive på min blog? Men egentlig også i mine artikler. Så tre sekunder til at fange dem, jamen, hvorfor, øh, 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 altså, til at fange deres attention, og 10 sekunder til at fortælle dem, jamen, hvorfor skal du bruge 36 minutter på at se den video, jeg har lavet. Og så svarer jeg på det. Og de tre sekunder her, det vil ofte være, at vi scroller igennem artikler. Så det med, at vi scroller ned, så vi lige ser nogle bullet points. Ah, det ser godt ud og ah, okay, og jeg bruger citatbokse, så vi scroller lige ned, og så skal det her være små teaser, og til at sige, okay, det ser sgu godt ud, tilbage, læs artiklen. Og det gælder også jeres opslag på Facebook og på LinkedIn. 3 sekunder, fang opmærksomheden, 10 sekunder interesse, 60 sekunder, der skal I kunne sælge jeres produkt, nok til, at man køber eller man klikker videre. Så det er en god lille tommefingerregel, og det bliver bare vigtigere og vigtigere, når vi er på mobilen. Og selvom du mestrer det her 3-10-60 rigtig godt, så har vi jo ofte ikke tiden til at læse lange artikler, eller se video, når vi er på mobilen. Så her, øh, der, så det der ofte kunne være en adfærd, det er, hvis vi ser sådan en lang artikel, så går vi ind og siger, så går vi ned, åbner mail, og så sender vi artiklen til os selv. Men her, det er jo ikke alle, der gør det, for man tænker i over det. Så der kan du godt notche brugerne en lille smule. Når nu vi kender til den her adfærd, så inde på mit site, i mine artikler, nu er jeg lige ved at implementere det på alle mine artikler, der, der laver jeg her, hvis du er på din mobil, og du godt vil have link til artiklen, øh, sendt til din mail, jamen så udfyld nedenstående, så sender jeg det til dig. Du bliver ikke til med et nyhedsbrev. Fordi jeg ved godt, at man har ikke tid til at se øh, en lang video. Så jeg siger, at du har muligheden for det. indtast din mail, så sender vi det, så ligger det på din, øh, i din inbox. Så igen, jeg notcher dem til det, i stedet for at de bare ser, at oh, der er en video på 30 minutter, og så smutter det igen så nogle små ting kan gøre en forskel. En anden lille nudging ting. Jeg kan se ind i Google Analytics, at dem, som der kommer ind via min blog, jamen de er længere tid på mit website. De ser flere sider, og der er flere, der kontakter mig. Så derfor så tænker jeg, når de lander på mit forside, jamen så, når de går op i min menu, hvis jeg har været god til at trække dem videre, Jamen så skal de jo gerne øh, klikke sig videre på bloggen. Så jeg satte en lille ring rundt omkring min blog, for at nå til dem til at vælge den her blog. Og det gjorde altså fra at jeg havde 16 procent, der klikkede sig over på min blog for forsiden, så er det 26 procent, som der gør det nu. Og det betyder altså meget for min bundlinje. Igen en lille detalje. Så hvad kan vi gøre for at optimere den tid, når vi ved, at de er kortere tid på mobilen? Men ting, man også kan gøre, det er at langt de fleste, de har menuen siddende heroppe. Hvis vi går ind på Anders Maddelsen, et site, jeg laver, der har vi sat menuen hernede som en floater, det vil sige, at den bliver hængende her. Og det har jeg gjort af to årsager. Et, fordi at det er nemmere for dine tommelfinger at navigere på menuen her. Og to, så er det jo for igen, at igen og når menuen hænger her, man tænker, at jeg skal lige se, hvad der er inde bag den menu, og så kan man klikke sig ind. Her der igen, der kan I se, nu er det mit website. Øhm, der er 48% af dem, der kommer ind på mobilen, de har klikket på min menu. Nu har lige taget tre af mine kunder, hvor de har menuen oppe i toppen, som vi så før. Jamen, der er 13% der klikker på den, 35% og 21%. Og det er selvfølgelig forskel på produkter og sådan nogle ting. Men det viser i hvert fald bare en tendens i, at det er både god brugervenlighed, og derudover jamen, så, øhm, så ser det også ud til at der bare er flere, som der klikker på det. Og kan man bare hæve det med 2, 3, 4, 5 procent, så betyder det jo rigtig meget for, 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 dine konverteringer. En anden ting, som jeg også ser, det er, at mange gør nu, at de begynder at lave de her burgermenuer på desktop. og der skal man altså bare vide, at det kan godt være, at man tænker, om det ved folk, hvad det betyder. Det gør vi ikke nødvendigvis, ikke alle målgrupper. Men noget andet er også, at hvis jeg skal se fem sider inde på home, så kræver det 10 kliks. Jeg skal klikke menuen ud, så skal jeg klikke på en menu, og så skal jeg klikke på den igen, og så skal jeg klikke på den igen. Og for hver klik, hver unødvendigt klik, som man skal igennem, jamen der har det bare en konsekvens for dine konverteringer. Så jeg er med på, jamen det ser da flot ud, at man ikke har menuerne, men rent taktisk og brugermæssigt, jamen så er det bare ikke specielt godt der virker, altså den her gode gamle, vi kender den, og hvis jeg skal se fem sider, så er det fem klik, så jeg skal ikke klikke i min nye frem hver eneste gang. Igen en lille, men vigtig detalje. En anden detalje, det er også noget notching-del. Her der har vi Anders og Uffe. Lad os sige, at jeg er på farten, og jeg ser et opslag for Anders eller for Uffe. Jamen, så vil jeg, vil jeg det første, man måske vil tænke, eller mange tænker, det er, at hvis jeg skal købe det her, så skal jeg have mit kort frem, og det bliver besværligt, og der er nem i det, og alle de her ting. Så derfor kan man godt notche, at man ligesom her på forsiden, hvor vi skriver, her der kan du betale med MobilePay, for så siger det til mit hoved, okay, hvis jeg køber det, så er det nemt. Herover der vil det sige, det er besværligt at købe, for jeg skal mit kort frem. Igen en lille detalje. Her, der kan man også se forskellen, hvis man kigger på et produkt, du kan betale med MobilePay, her der står ikke noget. Så det er altså, sådan nogle små notching ting, kan godt gøre en forskel, og især fordi, at der nu er kommet den her nyeste friktion, som virkelig er irriterende. Men hvis jeg skal ind og købe øh, noget her og betaler med kort, jamen så skal du validere med NemID. Og det skal man altså ikke, hvis du betaler med MobilePay. Og så kan man også bruge det mere aktivt. Jeg er i gang med at lave et talkshow med Ulf Pilgaard. Så i teksten til de her shows, der skriver vi, du kan nemt betale med MobilePay og kort, så du ikke skal godkende via NemID. Så siger det til mig jamen okay, det her det er nemmere, end hvis jeg skal betale med kort. Så igen, små detaljer, men hvis det bare kan rykke 0,5%, 1%, 1,5% på konverteringerne, så betyder det meget. Så igen, når vi også ved, at vi ikke scroller, at vi, eller vi ikke kan holde på brugerne i lang tid, jamen, så skal man også udnytte pladsen. Prøv at se, jeg kommer ind på D0, der er ikke noget her, der står, der står bare velkommen til D0, der er ikke noget, hvad går du ud på, hvad kan jeg få ud af det? Så her på Zoologisk Have, der kan I se hvis vi lige kigger her, hvor stort et felt, de bruger heroppe. Sociologisk er jo, de udnytter pladsen. Mange kommer ind for at se åbningstider. Så det, det behøver man ikke klikke sig frem til. Kurve, køb billetter. De har igen taget fire menupunkter ud af menuen, som er det vigtigste, så jeg slipper for at skal ind og, og, og klikke menuen ud. Så man udnytter bare pladsen optimalt. Og det er derfor, når jeg udvikler de her øh, websites, så vil mobilen bare være... 10, 15, 20 procent anderledes med sådan nogle små detaljer. Og det er altså, det er, det er investeringen værd, og det er klart det er noget, der er vigtigt. Så mobile first, det er ikke bare en slidt kliché. Jeg ved godt, at vi i vores branche har rigtig mange af de her ting, content market, content is king og alle de her ting, men mobile first, det er bare rigtig vigtigt. Man skal designe et website til adfærd på forskellige devices, Øhm, og det er øhm, ja, det er rigtig vigtigt lige et par andre hurtige tips øh, Trustpilot, der er mange holdninger til det jeg har også selv nogle holdninger til det men jeg læste bare en amerikansk analyse hvor de siger, hvor stor en indflydelse har øh, de her øh, anmeldelser på jeres købsbeslutning og I kan se her i, i det blå det er så altså bare, der er rigtig mange der bruger det, og I bruger det formentlig også selv øh, så derfor kan jeg kun anbefale, at man begynder at arbejde med det. Og det er jo sådan, dem, der er sure, de skal nok selv gå ind og, og, og lave sviner, fordi de, det er der mange, der elsker at gøre. Men dem, som der er tilfredse kunder, det er sjældent, de gør det selv. Så derfor så skal man bruge det aktivt og på en god måde at se, om I kan få de her ratings. Og øh, så kan man bruge det, nu er vi tilbage på ren cykel, jamen, så kan man bruge det i sin kommunikation, fordi der er jo noget social proof for, at man siger, at det ser fedt ud, når der er mange, der synes, det er godt, jamen, så kan jeg godt købe det. Så selvom det, der kan være nogle ting omkring det med Trustpilot, så er det selvfølgelig vigtigt at tænke det ind. Noget andet er bare også en detalje, men jeg hader bare kontaktbokse, altså specielt hos b virksomheder så man kommer ind her og skal udfylde en kontaktboks. Jeg er til gengæld kæmpe fan af, at man, øh, at man viser nogle personer, og man kan kontakte nogle personer. Så det er altså også noget, at, at jeg ser at kan, kan gøre en forskel på konverteringer, fordi at det er bare altså, øh, kedeligt øh, at, at køre videre til. En anden ting, det er også at arbejde med teksterne i sin call to action. Altså øh, det er også både med tekster og med farver. Øh, her der er get your membership, ender man til find your gym and get membership. Jamen, så stiger kommenteringen med 213 procent. Nu er det ret vildt. Men det her med at arbejde med aktiverende tekster i jeres call to actions øh, og farver. Hå. Nå, der vil være sket det. Jeg håber, at det stadig er der. Det er også sindssygt vigtigt. Så struktur og detaljer, det er bare afgørende. Eller det er sindssygt afgørende. Det, det er det vigtigste. Så lad os sige, at I styr på struktur, og I styr på jeres indhold, og det her med devices, og nu er I klar til at nu konvertere optimalt, så er vi jo tilbage til det her med den digitale krog, at der vil jo altid være omkring 94-98% der kommer ind, som der ikke køber. Så kan vi sætte en krog i dem, fordi det er jo federe at kunne få dem ned i en database, tage dem herfra, og så trække dem over på dit site, så I selv kører det her flow, og I ikke afhængig af, I hele tiden skal ud og bruge penge på at få kunder i, uh, i butikken. Så et eksempel, Løben igen, Sales styling. så der ved man jo, at der er mange, der sidder og ser det på tv, og man får meget trafik, men de fleste vil jo ikke købe med det samme. Så der skal man sige, okay, vi får mange over på site, så vi skal sætte en digital krog, så vi kan få dem ned i vores database. Så da man kommer over på Sales styling, så står der bare få vores nyhedsbrev. Ikke noget why, hvorfor skal jeg tilmelde mig det? Og hvis jeg klikker det væk, jamen, så, kom, så er det der bare ikke mere, så er det væk. Så her, der, øh, nu tog jeg fat i øh, Mia og dem, at lave en kort video og sagde, jamen hvis I nu bare laver sådan en her, så få Louise's bedste tips, vær med i en konkurrence, så hvorfor skal jeg tilmelde mig det? Hvad får jeg ud af det? Så det her med at sætte den her krog, det er bare vigtigt. Tilbage til din Neo, som jo får de her 169.000 øh, kliks fra Google hver måned. De ved jo godt, at det er de færreste, som der tilmelder sig. Så derfor så prøver de at sige, hey, få vores komplette regnskabsguide og så får de ned en database og så kan de begynde at arbejde med de her leads. Så sørg for at få et why. Hvorfor skal jeg følge? jer? Hvad får jeg ud af det? Gør det synligt. også hvis man her for eksempel googler hvordan laver man et webinar, så dukker jeg op her. Så kan man klikke sig ind, læse artiklen og ned i bunden, jeg kan så i alle mine artikler sætte en makro ind, hvor man kan tilmelde sig mit nyhedsbrev. Så jeg kan sige, at hvis du synes at den her artikel var god, så kan du få mange flere af de her artikler. Så igen Sæt den krog, prøv at arbejde med det. Man kan også bruge de her slick notes, som I formentlig kender, de her pop-ups. Og der kan man sige, at er de ikke irriterende? Som udgangspunkt, ja. Men hvis du bruger det korrekt, øh, så kan du faktisk godt få noget godt ud af det. Her der kan I se os dyreværende, som, hvor jeg sidder i bestyrelsen. Vi har omkring altså 70-80 procent af dem, der kommer ind på vores site. De går ind på at adoptere dyr. Og vi vil jo godt have dem herfra og så over til donationer. Men det er under 1%, som der gjorde det. Så prøvede vi at sætte slik noget på, og efter en uge, der er det 6,53%, som der klikkes over. Så det virker altså, hvis man bruger det korrekt. Så få lagt en strategi for de 98%, som der kommer ind på jeres site, men der ikke ender med at købe, det er altså rigtig vigtigt. Så helt overordnet set, forstyr på de her strukturer og detaljer. Noget af det sidste, jamen det er selvfølgelig også tracking de færreste, eller de fleste har måske Google Analytics, men det er de færreste, som der bruger det. Det her, det er altså guld værd. I kan, I kan gå ind og se her præcis jeres kunders adfærd. Og der, det kan godt virke uoverskueligt, men man kan få udarbejdet et dashboard med de vigtigste ting, så man nemt kan få et overblik over, hvordan er udviklingen i trafik, hvordan konverterer de, hvem kommer fra mobilen og alle de her ting. Det her, det er altså her, hvor man finder guldet. Man kan bruge det her Hotja, som jeg viste, hvor man tracker på, hvor meget de scroller, og hvor de klikker hen. Det er mere visuelt. man kan bruge noget, der hedder Albacross. Der kan I se på mit website, jeg kan se, hvad det er for nogle virksomheder, der kommer ind på mit website, hvor lang tid er det der, hvilke sider ser det, og det kan være rigtig god information. også gå ind og bruge sådan noget som Google PageSpeed og gå ind og se, hvor hurtigt låder jeres site, for det er også en vigtig del af ting for konverteringer, og især på mobilen, så der skal man selvfølgelig også have den del. Jeg håber ikke, at det her det, er jer nu, for der er som sagt rigtig mange ting, så hvis jeg lige skal prøve sådan noget, bare opsummere, så handler det altså om, det vigtigste, når vi snakker på den her digitale købsrejse, det er selvfølgelig at have styr på hele rejsen, så du ikke falder fra nogen steder, men det starter på dit website. Du skal have bygget den rigtige struktur til forskellige devices. Du skal sikre dig, at du har det rigtige indhold. Du skal sikre at du har de her taktiske elementer, altså de her små detaljer, som der gør en forskel, så du kan konvertere bedst muligt eller sætte den her digitale krog. Det er din butik. 95% starter digitalt. Langt de fleste ender på dit website, inden de beslutter sig for at købe eller kontakte. Og hvis du ikke gør det, så er det tilbage i Google og går over til dine konkurrenter. Man kan gøre to ting. Man kan enten få, så kan man få lavet det, der hedder digital service check. Det er noget af det, som jeg laver rigtig meget, og det er der også mange andre, der gør. Men hvor jeg simpelthen går et helt website igennem, og så laver jeg en video og siger, at det, jeg kan se på jeres site på forskellige devices, det er det og det er det, og det, jeg vil anbefale, det er, at I gør de og de ting. Og så får I det på video, så kan I brief dem, der laver jeres website, få en pris på, hvad det koster. Det her, det er nok her, at jeg har optimeret langt, langt flest bundlinjer til færreste penge, fordi at det virker bare. Det kan også være, at du overvejer et nyt website, og hvis vi snakker omkring digitalisering. Øh, og det er der en årsag til at jeg lige hurtigt komme ind på. Så kan man sige, at det, det handler om, det er, at for mange virksomheder skal man gøre det, som man altid har gjort, men bare bruge teknologien til at gøre det nemmere. Lidt ligesom vi så med de friske malere og dekofarver. Dekofarver gør bare det, de friske malere altid har gjort. På samme måde, så laver Netflix jo også det samme som Blockbuster. Der er ikke noget forskel i produkter. De har bare brugt teknologien til at gøre det nemmere. Så jeg har, jeg har valgt også her, midt i coronatiden, at sige, okay, jeg ved godt, der er mange, der ikke har råd til, at jeg laver et website, hvor jeg sidder og håndtegner alt, og vi koder og de her ting. Så jeg, kunne jeg digitalisere det, som jeg har hjulpet virksomheder som Lego og Bauhaus og Konica og en masse andre, med at lave digitale kampagner og website, kan jeg digitalisere det ned i en skabelon, som der indeholder mange af de her ting, som jeg lige har talt om i dag, det her med den her del med sådan en op, hvordan opbygger man 333 de små detaljer på mobilen. Så det, har jeg, så det har jeg kæmpet med, eller arbejdet med nogle måneder, tog alt det bedste, og har lavet den her skabelon, som skal gøre, at alle har mulighed for at få et site, som der er, kan man sige, hvor langt de fleste af de her ting, de er tænkt ind. Når jeg sender opfølgningen, så har jeg en video med, hvor jeg viser det her site, og egentlig så kan alle... Få et website, der normalt vil koste måske 200-300.000 øh, til det samme som en iPhone koster. Men øh, det er bare, hvis I overvejer et nyt website, så kan I se det, som jeg sender til jer. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at du så med. Øh, jeg håber, at du sidder med lidt en fornemmelse af, at, øh, at øh, der er nogle ting, du kan gå tilbage og foretage nogle ændringer, der kan øge din bundlinje på den korte og på den lange bane. Hvis du ikke allerede følger mig på LinkedIn, så er du velkommen til at gøre det. Det er her, jeg er mest aktiv. Godt, jamen så skal vi, uh, går vi lige tilbage uh, til spørgsmål, så nu går jeg lige ind her. Nå, undskyld med den der bar i bunden. Håber det gik alligevel. Uh, yes, det var ordene. Jeg håber i stadig holder, holder fast. Der er mange ting, der er mange flere ting, jeg kunne have gjort det her i, uh, altså jeg kunne have sådan her i flere timer, fordi at det er det er bare, øh, der er mange ting, man kan gøre, men øh, lad mig prøve at, øh, altså har I nogle spørgsmål, eller hvad synes I om det? Gav det mening? Øh, var det noget, I kunne bruge? Så er I velkommen til at, at byde ind med, med spørgsmål. Ja, Jakob, du spørger omkring white papers. Øh, ja, altså årsagen til, at jeg ikke kan lide white papers. Øh, jeg har faktisk lavet et blogindlæg omkring det inde på min øh, på, min på mit website, hvis I vil se det, hvor jeg går i detaljer med det. Der er to ting overordnet i det. Et er white papers som PDF. PDF, det er ikke et digitalt medie. Altså, det er, det er et statisk medie, du er, der er ikke videoer i det. Man kan godt komme link i det, men, men det er jo et dødssygt statisk medie. Når man nu har muligheden for at lave det som et blogindlæg med videoer, dynamisk, og dynamisk, du kan klikke folk videre, øh, så forstår jeg ikke, at man, man gør det i, i, i en PDF. Og noget andet er så også, at en PDF, du kan ikke læse den på mobilen. Øh, så det giver bare ikke mening. Og så er der bare altså en anden ting, jeg også har om de her whitepapers, det er, at langt de fleste, så skal du betale med din mailadresse for at få den. Og langt de fleste af de her white papers, det er bare 5, 6, 7 tips, øh, som der egentlig ikke giver mig særlig meget. Men det eneste formål med det, det er, at jeg skal købe noget hos dem. Så jeg skal betale for, at med min mailadresse for at få en pdf, jeg ikke gider at læse, og som egentlig bare er lavet for, at de skal sælge mig noget. Der mener jeg jo, lav det ikke som en pdf, for er det væk, altså, øh, og så øh, skab noget, noget tillid, så skal folk nok komme til dig. Men øh, Altså, der, der er mange holdninger til det, men, men i hvert fald. Jeg kan bare ikke lide mediet, PDF. Øh. Så, men igen, gå på min blog, pli.dk, Der har jeg lige lavet et nyt blogindlæg, hvor jeg gennemgår en masse omkring det her med white papers. Øh. Godt. Øh, René, har hørt din podcast, og synes, det giver. Åh, skal jeg lige. Der skete noget der. Jeg... jeg skal lige have styr på mine, mine ting her. Jeg synes også, du viste det her med, at de nøl, at flere folk ikke bruger pladsen optimalt, derfor taber meget plads på unødvendige elementer, især når vi ikke har så lidt plads på mobilen. Øh, hvad hedder det? Jeg ved ikke, om jeg misser et spørgsmål, René, her. Jeg skal lige ned og se. Jeg synes, der var noget andet. Prøv lige at stille det igen, hvis det er. Øh, Sten, du skriver så, hvad så med link til en bladet pdf? Godt eller skidt? fuldstændig skidt, øh, overhovedet ikke. Æh, væk med dem, øh, fordi at det er bare ikke godt på mobilen, og det er ikke dynamisk, altså væk med pdf'er, det, det er mit, altså øh, hvis I går over på mit site og ser det her, så har jeg faktisk nogle eksempler på nogen, der der på nogen MindMill, som har gjort det super fedt ved at gøre det på på deres website, øh, hvor de faktisk har lavet en e-bog øh, som et blogindlæg med videoer og sådan nogle ting, så øh, pdf'er det er bare no go. Æh, Jakob, når man har gode artikler på ens website, hvordan er det bedste måde at få folk fra LinkedIn til et website? Jamen det altså måden jeg gør det på, faktisk det her webinar, nu filmer jeg det også herovre, øh, jeg filmer også alle mine foredrag, øh, så klipper jeg det op i små bidder, øh, og så, så LinkedIn skal man jo se som et sted, hvor man kan lave nogle små teaser, så når jeg har en artikel, så kan den godt blive til 4-5 forskellige opslag på LinkedIn, hvor jeg så kommer og siger, hvor jeg så giver en lille, en lille bid af den her artikel, er nok til, nok til at man på LinkedIn, hvad hedder det, øh, nok til, man på LinkedIn, får altså for no, noget ud af det, men så er det også en teaser til, at man går over og ser mere på ens website. Så det er jo meget min strategi, for jeg er meget aktiv på LinkedIn. Øh, det er at give en masse viden på LinkedIn, og så få dem over på mit site. Ikke noget med... med Altså, jeg er bag nogle betalingsgateway, men man skal betale for at se det med, med sin mail. Men, øh, men ja, øh, så, så der vil jeg bruge, øh, bruge LinkedIn på på den måde. Når René, der kom den her igen og hørte din podcast, og synes, det giver god mening, og mange tænker ikke, at deres website er så vigtigt. Kan se, at GoLøn har en anden tekst på desktop til mobilen. Tænker du, at det er en god idé save-mæssigt, men også for at gøre det mere overskueligt? Ja, altså jeg giver dig ret, fordi at det som, igen, nu kan I se det i det materiale, jeg sender i forhold til, til den her website-skabelon, som, som jeg har udviklet, fordi at der har jeg gjort det sådan, hvilket jeg også har på mit eget website, for jeg bruger den samme skabelon, at øh, hvis, hvis mange websites, der er det bygget op med, så har du et topbillede på desktop, og på mobilen, så er de fleste systemer sådan, at du skal definere et sted på det her topbillede, som skal vises på mobilen, så et udsnit af det billede, og så er det den samme tekst på det store topbillede, der kommer med på mobilen. Så det gør jo et, men så skal man lige pludselig tænke i, at billedet på, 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 på desktop, det skal kunne passe på mobilen, et udvalg af det, og teksten må ikke være for lang på desktop, for så bliver den for stor på mobilen. Så når jeg går ind og gør det på mit site, så kan jeg definere, og sige, jeg uploader et andet billede til mobilen, så det passer, og jeg kan bruge en anden tekst på mobilen, så jeg kan lave en længere tekst på desktop, og en kortere tekst på mobilen. Så det er igen det her med, at man sikrer sig en site, det er opbygget til at kunne, at kunne, at man kan tænke på den her adfærd, så man ikke bare altså skal tage det med fra desktop til mobilen i en en-en-konvertering. Det er sådan nogle ting, der er der virkelig er, er, er vigtigt. Så det giver dig ret i, at, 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 at det skal man, der er, nogle, er selvfølgelig også nogle SEO-ting i det, men men der er det for mig vigtigere at arbejde med dem, der lander på site, at de er alt at tilpasse i forhold til dem. Så Jakob, de gode artikler på ens website, hvordan får man det eksponeret mere på Google? Rigtige og bedre søgebetalte ads? at... jamen altså, først og fremmest, så er det vigtigste, det jeg var inde på, det er, altså når man laver de her artikler, der skal man jo have noget viden om, hvad er det, dem der sidder og bliver stimuleret til at købe mine produkter, som sidder derude og siger, nu skal jeg bruge en digital strategi, eller nu skal jeg bruge nogle lamper, eller hvad det kan være. Hvad er det for nogle ting, hvad er det for nogle spørgsmål, de stiller? Det skal man få lavet via en søgeårsanalyse, eller det med også, hvad, er det, hvad I selv ved, at brugerne de stiller af spørgsmål. så ud fra det, laver du, kan man sige, jo det her indhold, og det gør, de har de bedste muligheder for at dukke op på Google og YouTube. Men der kan jo godt gå noget tid. Så derfor giver det mening også at gå ind og lave Google Ads, eller øh, øh, arbejde med retargeting, eller annoncer på sociale medier, eller hvad det nu kan være. Så basen, men, men, det vigtigste, det er, at du sørger for, at de artikler rent faktisk er det, folk de spørger om. Og så selvfølgelig også nogle artikler med noget som, hvis man har et produkt, der siger, det er det, Google folk simpelthen ikke, for de vidste ikke, det var sådan. Øh, så, så, så man har den her kombination. Så, så det er, altså jeg vil sige, at for mit eget vedkommende, og igen, I kan også gå ind på min blog, der har jeg et, en artikel, hvor jeg viser eller fortæller, hvordan jeg arbejder med LinkedIn, fordi jeg arbejder jo ikke så meget med Google, altså fordi 80 af mine kunder, de kommer fra, fra LinkedIn, det har jeg valgt at fokusere på. Så jeg laver rigtig meget indhold, og meget indhold på LinkedIn, for at få dem over på min blog, for så kan jeg se, at de konverterer bedst muligt. Så der er mange måder, man kan, man kan gå ind og arbejde med det på. Øh, Lise, bedste webinar i 2021, det er jeg rigtig glad for at høre. Tusind tak Lise, det øh, sætter jeg øh, pris på. Også for Vibeke, jamen, øh, jamen tusind tak. Tu tak for alle de øh, gode tilbagemeldinger, det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Det er jo, altså, øh, det er jo midt i alt, hvad jeg laver, Altså det er at prøve at tage alt ud i den her digitale verden, hvor der er sindssygt mange ting, tage det ind, køre det igennem mit hoved, mine tanker, og så forhåbentlig kunne præsentere det i en lille fong til noget, som der, øh, der skal give mening for, øh, for, for jer, der sidder derude, som jo ikke har tid til at, at sætte jer ind i alle de her ting. Og det er også derfor, jeg vil anbefale, at øh, at man, hvad hedder det, øh, at man bruger altså når jeg ligesom mapper den her digitale købsrejse for virksomheder og får på det, der er det vigtigste på hele den her rejse, at man faktisk altså, bruger nogle penge på at få nogen ud til at lave det her fundament. Fordi når I først har det, I vil opleve, at det kræver langt mindre, end I tror at få på det her basale fundament. Og når I først har det, så vil meget af det bare ligge og køre. Altså jeres, hvis I laver 10 artikler, de ligger bare hele tiden og arbejder for jer, altså i år og til næste år på Google, og I kan på LinkedIn, så og, og, og når I ændret de her små detaljer på jeres website, så kører det bare. Så det er, jo, det er jo meget en engangsinvestering, men sindssygt vigtigt. Altså man vil jo helt aldrig bare åbne en butik og så bare køle varer ind i butikken, og så er, er vi flyvende og sådan nogle ting. Så, øh, så det er et vigtigt, vigtigt fundament, øh, og jeg kan kun anbefale at få noget hjælp til at bygge fundamentet, og herefter, så, er der, så vi kunne gøre langt de fleste ting, så I ikke brug for øh, konsulenter som mig eller nogen andre i, i rigtig mange tilfælde. Øh, og René skriver, når du snakker omkring arkitektur og website, tænker du så sitemap og linkbuilding ind i ens design? Ja, altså øh, struktur, det er, altså, det, det er simpelthen øh, ligesom i forestillingen, at en arkitekt skal lave et hus, så man tegner det hele så sætter jeg mig ned med tre papirer, og så tegner jeg samtlige sider, samtlige knapper. Øhm, linkbuilding, ikke så meget i strukturen, kun, altså, kun at jeg tænker linkbuilding i forhold til at sige, okay, men nu er de på forsiden, så går de over på den her side, der skal vi bygge strukturen op med indholdet på den her måde, og vi vil godt i den her artikel, eller ikke så meget artikel, men her, der vil vi godt have dem videre over til det her. Når så selve artiklen kommer på, så arbejder vi med linkbuilding i, link i artiklen. Men det er simpelthen at bygge hver eneste struktur, alle knapperne, og det gælder så både på desktop og på mobil. Tablet ikke så meget, altså, fordi det, der er så altså lidt trafik, og, og på tablet. På tablet har vi meget samme adfærd som på desktop, fordi vi primært er derhjemme. Hvor vi på mobilen, der er vi også, når vi er på, altså gør vi også hjemme, men der er vi meget på farten. Så det er sådan to forskellige adfærdsting. Men, øh, men ja, jeg tegner hele den her struktur. Øh, og det er også det til den her skabelon, så at jeg har brugt. Jamen der, der brugte jeg, jeg tror jeg brugt fire uger på at sidde og tegne strukturer, så vi kunne lave skabelon med, med så mange detaljer, som overhovedet muligt. Så det er vigtigt. Øh, René skriver en side, som Julie Sandler og har en fantastisk smart menu på mobilen, at øh, der er fikst i bunden, og også de vigtige menupunkter fremhævet. Ja, helt sikkert. Det er også det, jeg viser med dyrværende. Så jeg arbejder også med fixed menyer. Og der er det bare vigtigt, at man i de her fixed menuer, at man gør det ud fra noget viden. Og det er jo her, jeg bruger Google Analytics også til at sige men hvad er det, folk kommer ind på på vores website, når de kommer via mobilen? Hvad er det vigtigste for dem? For jo hurtigere jeg kan sende dem derhen, jo større sandsynlig er der for, at de konverterer, så de ikke skal ligge og lede efter det så, så på, på den måde øh, øh, er strukturer bare, altså og al respekt for de her WordPress skabeloner og de her ting, men problemet er bare at i, jeg kan ikke sætte tal på men det er rigtig mange af dem der er det bare en skabelon, som der er bygget af nogen som der er gode til at bygge skabeloner men som der ikke har erfaring i at lave strukturer øh, og det er klart, så får man måske et site, der ser godt ud, men alle de her små detaljer og på devices, det får man bare ikke med, men øh, det er det, jeg har prøvet at gøre med den skabelon, jeg har bygget, hvis jeg skal lave øh, lidt noget salg for den. Jeg er vildt begejstret for den. altså Det har virkelig været et passionsprojekt for mig. Øh, og selvfølgelig også noget forretning, men mere passion. Øh, Lone, jeg, gør, jeg går ligesom dig også koldt på kontaktbokse og på infosnabel af mails. Sæt nogle rigtige mennesker på. Men mange virksomheder er desværre ikke meget for at vise deres medarbejdere. Blandt andet fordi de tror, det gør at konkurrenterne øh, stjæler dem. Ja. Altså, øh, jeg er helt, helt, fuldstændig enig. Og øh, hvis, man, hvis man tror det, jamen, så, kan man, det, det, så skal de nok blive en nupse alligevel. Øh, jeg har haft altså, flere, hvor jeg har været ude, og de, de siger også, siger, at hvis de kommer ind på et site, hvor det er, at der er en kontakt, så smutter de igen. Og jeg gør selv det samme, medmindre det virkelig er nogen, der har et produkt, som, som jeg ikke kan undvære. Øh, så det er, øh, ja, det, vi, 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 vil tale med mennesker. Så, øh, det er vigtigt. Ja, men på den måde, så blev klokken jo 10.03. Altså, jeg tager gerne flere spørgsmål, hvis der er nogen, som der har det. Øh, og ellers, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I brugte en time her. Jeg ved, at der er helt vildt mange webinarer derude lige nu. Så, øh, så jeg er bare virkelig glad for, at I har valgt at se med hos mig. Og... Øh, som sagt, og hvis alt går godt, så skulle der gerne komme, at I kunne rate det her bagefter. Så det håber jeg, at I har lyst til at give mig noget input. Men ellers så håber jeg bare, at det vigtigste, det er, at I sidder nu og siger, okay, det med website, det er vigtigt, at jeg lige havde regnet med. Jeg håber, du har fået noget input, som kan bruges. Og er der nogle ting, så er du altid velkommen til at smide mig en mail, eller du er altid velkommen til at ringe, hvis du har brug for, for, for lidt sparring. Tusind tak, Anders. Tusind tak, Lone. Tusind tak, Naja, Jakob, alle andre. Det har været fantastisk at bruge en time i, øh, i jeres selskab, selvom det bare har været mig, der primært har snakke. Tak, Heidi. Og, øh, øh, og så vil jeg bare sige tusind tak. Og så må I have en rigtig god påske. Solen skinner udenfor, så øh, jeg tror ikke, at jeg skal lave så meget mere anden, i dag, andet end øh, at løbe en lang tur, eller hvad det nu bliver til. Yes. Tak for i dag. God påske.